Hej, mit navn er Ronny. Jeg er fysioterapeut hos Thomsen Fysioterapi og Osteopati. Og vi er blevet forhandlere af Soulmates indlægssåler. Sålerne henvender sig primært til børn, der har smerter nede i hele regionen. Der sidder en vægtskive hos børn, som kan blive irriteret, hvis de dyrker meget idræt. Formålet med sålen er at prøve at løfte hælen fri, så den bliver aflastet, og der ikke kommer tryk på området. Sålen er individuelt tilpasset, så den passer hver enkelt barn. Hvis dit barn døjer med hælsmerter og ikke kan dyrke idræt, så lav en tid hos mig, så skal jeg nok afhjælpe symptomerne.